Fredag viste, hvor skrøbelig geopolitikken er. En 10-dages våbenhvile mellem Israel og Libanon blev meldt ud, og få timer senere kom der allerede meldinger om angreb i Sydlibanon. Ja, og det er pointen. Aftalen findes på papiret, men i praksis afhænger den også af Hizbollah, ikke bare af regeringerne. Det gør den ekstremt sårbar. Libanons hær anklagede så Israel for brud. Hvad siger det også? At statens institutioner prøver at markere kontrol, men måske ikke har den. Hvis hæren ikke kan håndhæve roen, bliver våbenhvilen styret af aktører med helt andre mål. Samtidig lagde den europæiske union pres på Iran og afviste enhver blokade af Hormuzstrædet. Og det handler ikke kun om regionen. Hormuz er et globalt energiknudepunkt. En reel trussel der kan ramme oliepriser, forsyninger og inflation meget hurtigt. Så fredagens billede er ikke fred, men et smalt vindue. Præcis. Hvis våbenhvilen holder bare lidt, kan den åbne diplomati med Iran. Hvis den smuldrer nu, er signalet til hele regionen, at selv pauserne ikke kan overleve virkeligheden.